ude tilbage, så jeg ved ikke det der. Jeg ved ikke, det er ikke det der stop der. Nej, det er ikke god. Det smager godt. Det smager godt. Det skal I vide. Altså, for fanden. Det er jo Henrik Boes totalt lækre møbrækbrød. Det er super. Spiser med velvære. Man kan da vælge lokum det der. Nå. Ej, Henrik, nu smager jeg op. Ej, kommer ikke sådan en pizza? Det er jo langt ud. Målsvin. Skal vi have det her? Det er ikke noget, man skal købe. Det skal være købe. Nu bliver det lidt sådan her. Ja. Så må det blive sådan. Vi skal få noget. Det var de ene. Det er lige 4 børn på møbler. Ja, på det her. Skal vi se, om vi får det. Smager godt.